Hej, jeg hedder Flemming Sørensen, jeg er afdelingsleder her på Filstedvejen Skole. En af mine opgaver det er blandt andet at hjælpe med skolepatruljen herude. Det hele starter med, at vi får valgt nogle 6. klasser ud til at hjælpe med skolepatruljeopgaven. De bliver så uddannet til opgaven, og de er faktisk til en lille prøve, hvor der kommer en politibetjent og lige tjekker, at de klarer opgaven herovre. Det går som regel rigtig fint, og så når vi når hen sidst i august måned, så er de ved at være klar til at klare opgaven herude. Der er altid en voksen med herude. Martin, vores teknisk servicelærer, som står herovre også, eller jeg er som regel med herude og hjælper de unge mennesker herude med at klare opgaven. De plejer at synes, det er en spændende opgave, og de er gode til at passe det. Der er så også en lille bonus i form af en Forop Sommerland-tur. Vi tænker altid, at det er en rigtig god start på skoledagen her. Den starter herude, og den starter med en tryg skolevej, og så fortsætter vi med en tryg skolegang, når vi kommer indenfor.